Tak fordi du har vist interesse for det her masterclass, som jeg har inviteret til, og som du nu er ved at skrive sig op til. Hvis du deltager her, så vil jeg fortælle dig lidt om vores coachuddannelse, men jeg vil også give dig nogle helt konkrete coachende værktøjer, som du kan bruge i din hverdag, der hvor du er allerede nu. Jeg har afsat en time til masterclassen, hvor jeg giver inspiration og undervisning, men jeg afsætter også lidt tid efterfølgende til at besvare de spørgsmål, som du måtte have til mig, både i forhold til det, vi gennemgår, men også i forhold til vores unge coachuddannelse. Det er jo sådan i skolecoach, vi er godkendt NLP-skole, og det er derfor en NLP-practitioner, du får. Men det, der adskiller mig fra de andre coachuddannelser, der findes, det er, at mit fokus det er på unge, og dem, der kommer og tager uddannelsen hos mig, de er enten allerede nu i en hverdag, hvor de møder unge, eller også så har de et ønske om at komme til at have en hverdag, hvor de er omgivet af unge. Så tilmeld dig masterclassen, få ny viden og inspiration, og du vil fremover også modtage mit nyhedsbrev. Og det er jo sådan med nyhedsbrev, det modtager man kun, så længe man har lyst, og du kan til enhver tid melde dig fra igen.